Bolle. Hvad så, gutter? Har I hørt det sidste nye? Jamen, før en dreng, jeg skal giftes. Hvad i helvede, Polle? Har du fået overtalt en af spasserne ude fra mongolfarmen? Det er sgu den spasser. Det er Lillian. Det er i hvert fald ikke Lillian her for byen. Du stikker kraftigt med at sulte på. Har du ligget og masket op hele nat? Nej, det var en smask våd nat. Hun var en brændende lure med bål i det bæreste hul. Som en ildrager eksploderede jeg i ilens kus. Da hun med langsomme cirkelbevægelser nappede i min smaskmåde portal. Og min lands og... som en vulkan, ikke? Ved du hvad, Polle? Du lige er det, vi i fagsprog kalder akut patchok. Er du sikker på, at Lillian hun vil giftes? Det er ikke bare noget, du har drømt. Nej. Hun sagde selv derhjemme, at vi elsker hinanden. Men uanset, Pollefyr, så ved du godt, hvad det betyder, ikke? Nå, ja. Ja, jeg kommer nok til at flytte hjemmefra, hvis... Ja, hvis vi skal ligge der og elske hver nat. Det har jeg så ikke lige tænkt på. Ja, nu tænk lidt mere på vestbalancen. Skal du måske aldrig give en omgang? Gitte, kan vi lige få tre pillerpaller hernede? Tre? Jeg skal både giftes og flytte sammen med Lillian. Gitte, vi får lige en lavkage hernede. Det er godkendt. Så er det bare at puste ud, gutter. Haven omkring Danmark, hvor moderlige hav, hav, hav. Skræv, skræv, skræv. Skål, skål. Pas på dig, der kommer en skyld.